Ved du, at man har slettet navnet Israel i den nye oversættelse af det nye testamente? Ja, du hørte rigtigt. Man har fjernet navnet Israel. Bibelselskabet har netop udgivet en ny oversættelse af hele Bibelen på nudansk. Man kalder den for Bibelen 2020. Den gamle testamente del af oversættelsen, som nu hedder den gamle aftale, er ny. Derimod kom første udgave af det nye testamente på nudansk, som man nu kalder for den nye aftale, helt tilbage i 2008. Den har man så revideret, for nu udgik den sammen med den gamle aftale i Bibelen 2020. Målet med Bibelen 2020 er en oversættelse, hvor man i højere grad lægger vægt på at få meningen i bibelteksten frem, snarere end at holde sig strikst til grundtekstens ordlyd. Oversætterne skal altså ikke alene oversætte teksten. De skal også give deres bud på, hvad meningen med teksten er, og formidle det i et nutidigt sprog. Alt sammen for at gøre den lettere at forstå for nutidens læsere. Og det er et rigtig godt og vigtigt projekt.